så er vi tilbage i bjælkehytten, Gordon og jeg. Velkommen. Tusind tak. Tak for at måtte komme. Men du er altid velkommen her. Det er jo 2 år siden, vi har været hernede sidst. Det er det. Og nu er jeg flyttet til København. Der er lidt mere gang i den. Jeg kommer ikke så meget ud i naturen mere. Ja, så kan man godt trænge til at komme ud og få lidt røg i håret og forhåbentlig lidt fiskeslim på fingrene. Lige præcis. Og herude, der er reglen jo, at vi må ikke have travlt. På ingen måde. Og det synes jeg i den grad er lykkes. Du sænkede lige skuldrene, da du kom og sagde, det er dejligt at være her igen. Og så har vi rodet lidt med bålet, og lige om lidt er der kaffe. Så jeg synes, der er ro på. Det er så dejligt. Og i dag, der skal vi altså bare hygge herude. Vi starter selvfølgelig lige med lidt bålkaffe. Der er nogle traditioner her. Der er bålkaffe, mm-hmm. Og så er der ølkage med tandsmør. Det er ligesom det, alle får serveret. Det er det, du fik sidst, og det skal vi selvfølgelig starte med i dag. Lige præcis. Og så derefter, så skal vi nok lige ud og fiske lidt. Skal vi. Og så skal vi spise en lille bål, frokost, aftensmad. Mm. Jeg har taget nogle vildsvine ribs med. Okay. Og så skal vi have loaded baked potatoes. Der ligger faktisk nogle bagekartofler der under kaffen. Jeg ved ikke, om du er noget at opdage. Er det rigtigt? De har ligget derinde og hygget sig i bålet. Så de er allerede i gang? De er allerede i gang. De skal have et stykke tid. Så dem tænker jeg, vi skal have senere. Og så noget vildsvin. Og så tager vi lige en aftensession og tager det gode skumringsfiskeri og ser, om der er en havørred til os der. Har du fået bålkaffe, siden du var her sidst? Som en rigtig bålkaffe? Altså, det har jeg jo ikke. Du er jo bålkaffe-baristaen. Så jeg er oplært af mine to kammerater, Frederik og Joel, der har bålkaffe-barista-titlen, men jeg er godt trænet og har lavet et par kander efterhånden, så jeg håber, den er der. Og så den der skal I også lige se. Det kan jeg til gengæld ikke for noget. Det er min kone, der bager ølkagen hver gang, så hun bliver sat godt i gang. Og der skal jo være helt overdrevet meget smør på. Der skal være overdrevet meget smør på, og der er også der er en helt pakke brun sukker i sådan en kage. Og en enkelt øl. Det er en god diæt. Den er virkelig god. Den ser ikke ud af så meget, men den plejer at være populær. Den var super, super god. Og det var faktisk også dig, der introducerede mig til det. Der er mange gode traditioner herude. Der kom brillerne på. Så er vi... skal lige rettes. Så er vi klar til at gå over lige og fange en havørred, forhåbentlig. Altså, jeg tror, det er i hvert fald 3 måneder siden, jeg var ude at fiske sidst. Så jeg trænger også. Nu er vi kommet ned til sådan en lille vig her. Gordon er allerede i gang derude. Jeg er altid glad og optimist, når jeg er ude at fiske, men jeg tror faktisk rigtig godt og grundigt på det i dag. Der kunne sagtens være fisk til os. Forholdene er gode. Det synes jeg. Og der er fuldstændig vindstille her, hvor vi står nu. Det er så lækkert. Ja, vi har lidt rygvind, så vi kan kaste lidt langt. Og der er sådan rimelig højvand, så fiskene kunne godt være trukket helt ind her i bunden af vigen. Så vi starter med at være ude og lede lidt, fiske en masse vand igennem og se, om vi kan finde et sted, hvor der går en havørred eller to, og hvis vi finder noget, så bliver vi der og fisker igennem. Er tilbage ved bjælkehytten. Fiskeriet gik ikke helt som vi drømte om. Der er simpelthen så mange alger i vandet, så det var nærmest umuligt at fiske. Og ja, vi mødte heller ikke så mange fisk. Men nu, der tror jeg Gordon han knapper en lille bajer op. Og så skal vi i gang med at lave noget mad. Det er jo ikke PR på dig, men det går nok. Skål. Tak for at komme. Jamen, du er altid velkommen, jo. Gordon, en af de ting, jeg elsker ved at være på tur med dig, det er, at du er så mega god til at lave mad. Jamen, tak skal du have. Det er dejligt, at du sætter pris på det. Det gør jeg bestemt. Og vi skal til at lave noget nu også. Det skal vi. Vi skal gå og hygge lidt omkring bålet, og jeg har lidt med fra fryseren. Jeg har nogle vildsvine-ribs, som er langtidsrøget derhjemme, til de er blevet helt mørre og smoky. Og så skal de bare lige varmes op og have sådan en lille barbecue-glaze her. Og så skal vi have grillet nogle majs, ja. Og så skal vi have loaded baked potatoes.
Det ved jeg ikke engang, om du ved, hvad det er. Vi ved ikke, hvad. Loaded, det er med det hele. Så det, hvis du er på en restaurant i USA og bestiller en bakke kartoffel, ja, og så spørger de, hvordan vil du have den, så siger du, at jeg vil have den loaded. Så får du den med bacon, med forårsløg, med smør, med creme fraiche. Og vi fandt også lidt salturt. Vi fandt lidt, da vi var ude at fiske. Præcis. Og dem tænker jeg, vi skal have på, så selvom vi ikke har fanget en havre, så får vi sådan en lille smule nature ned på vores mad. Så har vi fået et eller andet fra naturen. Præcis. Så det bliver en lille smule. Altså Gordon, jeg synes, det er kogte kartofler, du sidder og ruder med her. Ja, det er bagte kartofler, som er semi-bålbagt og semi-bålkogt. Jeg havde lagt nogle kartofler inde i gløderne i morges, som skulle blive til bagte kartofler, men de blev altså til brændte kartofler. Det skal jeg love for. De var helt sorte, helt svedende, helt udtørret. Så der tror jeg, de skal have lidt lavere varme over lidt længere tid. Så nu snyder vi altså, så koger vi dem. Og så afslutter vi dem lige, så de får sådan en lille smule bålægthed, men vi er sikre på, at de mører hele vejen igennem, uden de når at brænde. Altså vi fandt jo det her salturt. Ja. Du var meget hurtig til lige at spotte det. Jamen jeg kan godt kende det, og jeg har fået det på supersmarte restauranter, og er ret vild med smagen. Det smager sådan af havsalt på en eller anden måde. Ja, frist og urtet og saltet. Ja. Jeg har lige sådan en bog her. Den gode Thomas Laursen, Danmarks førende sankeekspert, og han siger, nu stod vi lige og fandt ud af, at man skulle hakke dem. Mm-hmm. Han skriver, der er en hård hvid stængel inde i planten, som langsomt vokser længere og længere op i planten. Prøv at bide fra toppen og finde ud af, hvor langt den er kommet op. Den er ikke rar at tygge i, når den er meget sej. Den var det jo. Ja. Kan man lige fornemme. Ja, så jeg tror, det er noget med ligesom at nippe lidt toppe af, og så laver vi en bunke, ja, og så smider vi dem på. Og så bruger vi lidt det i stedet for salt. Yes. På de der loaded baked potatoes. Det er sgu også dejligt. Den her amerikanerne har altså ikke lavet den med her. Ej, det tror jeg sgu heller ikke. Stilen med salturt loaded baked potatoes. Lige præcis. Det smager meget godt. Mm-hmm. Mm. Gordon har lige bedt mig om at fylde en Budweiser i den her forstøver. Så kan vi nemlig spraye vores kød. Og så forbliver det juicy. Det har jeg sgu ikke set før. Men han kan tricks i det køkken. Så får de lige løbende. Så får de bare løbende sådan her, og det altså... det giver den bare den der fugtige overflade, så de ikke bliver tørre. Og så giver det selvfølgelig også lidt lækker smag, ikke? Det har jeg sgu ikke set før. Så er det den helt nemme. Det er bare lidt barbecue sauce, som vi lige smør ind, så man får lidt sticky fingers, når vi sidder og skal hygge os med det her om lidt. Sådan der. Der skal vi i rækkefølge, siger du. Smør. Og så osten. Sådan. Og så creme fraiche, den skal lige hentet ind i. Den står der. Så er det bacon og forårsløg og salturt. Det er en loaded baked potato. Sådan, mand. Og så henter jeg en majs til dig. Ja, tak. Så skal vi se, hvordan de har det. Sådan en her. Den er altså varm. Jeg ser, hvor flot sådan en anden har ligget der. Og så kan man lige trække det her tilbage. Og så giver du den lige lidt smør. Hvor blev den af? Den står der. Det er sådan lidt... American krydderi her. Old Bay. Det er sådan noget, man bruger på krabber. Nu bruger vi det på majs i dag. Så er den klar, og så er der lige plads til, at der kan ligge en vildsvin rib eller to der. Og så er der altså ved at være serveret. Så skal jeg love for, at der er serveret. Det ser så vulgært ud. Ej, det er lidt overdrevet. Er det bare at dække ind? Ja, det er ikke det. Kan vi prøve? Gale. Jeg skal i hvert fald nok blive med i dag.
Det blev ikke til nogen fisk den her gang. Desværre. Sådan kan det gå, Rasmus. Men det blev til masser af hygge. Der er blevet hygget igennem, og en masse gode sluder, og lidt godt at spise, og så må vi leve med ikke at fange fisk, selvom det nærer lidt. Det nærer lidt. Altså, der er over i vores streak. Vi har været på cirka 14. Det er 14. Det er 14. gang, vi er på fiskefilmetur sammen. Lige præcis. Og det er første gang, vi ikke fanger fisk. Ja, altså, det var næsten også på sin plads, for vi har været dygtige. Vi har været heldige. Ja, det har vi. Gange. Ja. Tusind tak for, at jeg måtte komme forbi. Jamen, og, selv tak. Jeg vil sige til jer derude, hop lige ind og tjek ud, som er Gordons nye YouTube-serie, ja. Hvor du simpelthen er ude i naturen. Ude i naturen, der er også et afsnit herfra, og en masse andre steder, og store og små eventyr. Lige så, præcis. Tjek det ud. Tjek det ud, lige præcis. Og hvis jer derude, I synes, at vi skal tage ud på en tur igen sammen, så kan I ned i kommentarfeltet skrive, hvad skal der ske? Skal vi fiske efter noget? Skal vi lave noget mad? Kom, det kan godt lokkes, vil jeg sige. Det vil jeg også sige, vi kan. Det plejer at være meget hyggeligt. Og der plejer at være fisk, men... Desværre ikke i dag. Måske næste gang. Tusind tak for, at I så med.